Man kan godt blive lidt irriteret over bare at få at vide, at fobier er ikke noget, vi behøver at slås med. Især hvis man har gået i mange år og haft problemer med en højdeskræk, eller en edderkoppefobi, eller en eller anden form for skræk for noget her i livet, som har været med til at begrænse den tilværelse, som de fleste af os jo rigtig gerne vil have. Men det er ikke særlig svært, når det kommer til stykket. Det vi bare skal forstå, det er, at når vi udvikler en fobi, når vi bliver bange for en eller anden ting eller en eller anden situation, så er det i virkeligheden ikke den der ting eller den der situation, vi bliver bange for. Hvis jeg har en edderkoppefobi, så er jeg ikke bange for edderkoppen. Hvis jeg har højdeskræk, så er jeg ikke bange for højden. Det jeg er bange for, det er mine egne forestillinger om, hvad det er, der kan ske, eller hvad de her ting kan gøre mig. Så det vil sige, det er min indre version af, hvad den her ting eller begivenhed betyder. Derfor nytter det ikke noget at løbe rundt og konfrontere sig selv med de ydre ting, fordi det er jo i virkeligheden af vores indre forestillinger, som skræmmer livet af os. Så når vi arbejder med fobier, så sætter vi os stille og roligt ned, og så snakker vi med hjernen, for det er den, der kommer til at lave de her fejltagelser. Så den får vi genopdraget. Vi får den genopdraget til at tro, eller opdage, erkende, indse, at nej, en edderkop er ikke farlig. Jeg kan faktisk godt være fuldstændig afslappet og rolig, imens jeg kigger på den. Og nej, højder er ikke dødelige. Jeg kan faktisk godt være et højt sted og nyde en smuk udsigt, uden at tro, at jeg skal ud over kanten. Og hvad der ellers måtte være af ting, som poserer inde i systemet. Så selvom du synes, det er svært at tro på, det er ikke sikkert, du gør, men hvis du gør, så giv dig selv en chance alligevel. Og gå i det mindste ind og læs den bog, der hedder Farvelfobi. Du kan finde den inde på lifebooks.dk, eller du kan prøve at google den på nettet. Du er også velkommen til at skrive det op som et nyhedsbrev, eller kigge ind på min blog. Jeg skriver en hel del om de her ting. Det ligger mig på sinde, at vi ikke skal gå rundt og være slaver af vores egne forestillinger, for vi behøver det ikke. Pas godt på dig selv, og held og lykke med det hele.